stop. Der var altså noget en forsikring deroppe. Jeg ser alt fra YouTube. Bare kig deroppe. Der må altså være noget. Ja. Må jeg så stoppe? Jeg Ja. gider ikke med alt. Ja, ja. Det var ikke sjovt mere. Der er noget inde i skabet. Helt sikkert, der er noget i det skabet. Ej, helt ærligt, tøser. Det er en hund. Hvorfor, altså, I simpelthen... Det der var altså noget rigtig uhyggeligt derinde. Simpelthen for tosset. Det var ikke sjovt. Der var noget derinde. Ej, I laver...